5.000 patienter oplever årligt at blive fejlmedicineret, og den slags fejl kan for patienterne blive et spørgsmål om liv eller død. Men nu er der godt nyt på vej, og det er fra designere, der har designet nye etiketter til pilleglasene for at undgå rod i medicinen. Jeg blev forskrækket i første omgang. Patienten var lige ved at tage en 5-dobbelt dosis af sin medicin EPO. Det kunne have været katastrofalt. Jeg har jo været ekstremt heldig, kan man sige, at opdage det, før jeg nåede at medicinere mig selv med den. I farten havde man taget fejl på Rigshospitalet, da medicinen blev udleveret. Pakkerne er næsten ens. Det var næsten ikke til at se forskel. Det var noget med tykkelsen, så vidt jeg husker. Detaljerne fortoner sig lidt. Det, der sidder tilbage, det er den forskrækkelse, det ligger i at opdage, at man har fået noget, der er alt for kraftigt. Jeg har kun taget et meget lille udsnit med. Overlægen ville give patienten noget smertestillende, men gav noget muskelafslappende i stedet. Så siger man, for satan, altså det er udbruddet. Patienten overlevede. Jeg aflæser kun farven og ikke andet. Men sådan noget må ikke ske. Alligevel blev der sidste år indberettet 5.000 tilfælde af fejlmedicinering, og tallet skønnes reelt at være langt højere. Blandt andet fordi det faktisk næsten ikke er til at se forskel på medicinemballagen. Det er et medicin, et forskelligt, det er et andet et. Hvis man så har haft den op og ikke skal bruge den, så man lægger den ned, så kommer man til at lægge ned den forkerte æske. Så ligger der i det her. Kan du fortælle mig, hvad det var for en? Men nu sker der noget, for i dag vandt firmaet E-Types en afgørende konkurrence om et tydeligt grafisk design til de ting, danske sygehusapoteker selv producerer. Vi har tænkt det meget systematisk ud med hensyn til farver, hvor vi har skabt et system, så lige meget om man får en læge, der kommer fra Polen, eller Pakistan, eller et andet sted, eller Nørre Nissum, så har de lært det her system, så det er et lægefagligt begrundet system, det hele er bygget op omkring. Og det er Trygfonden, sygehusapotekerne og Dansk Selskab for Patientsikkerhed, som står bag det.